Nu har vi været til den første konferencedag, og vi har selv fremlagt og præsenteret og lavet vores workshop, og det er egentlig ikke det, jeg synes, vi skal snakke om. Jeg synes, vi skal snakke om, hvad er det egentlig, der træder frem fra de 2 andre oplæg, vi har hørt i dag. Vi startede med Clark Quinn, og efterfølgende havde vi Jan fra Holland. Så hvad siger I? Hvad er det, der sådan står frem for jer som det sådan... Det, som er meget tydeligt for mig, det er de spørgsmål. Altså det er dels, at der er meget konsensus omkring, at vi ikke kan undre, at teori og praksis skal connecte, at man skal undgå et gab, et videnskab mellem det, man arbejder med på studiet, og det, man arbejder med i praksis. Men det, der var interessant ved specielt Clark, det var, at han sagde, jamen, hvor skal man mødes, og hvordan skal man mødes? Og det er jo lige præcis det, som idématch er et svar på. Og da vi havde selv siger, at vi ikke skal fremlægge idématch, og hvad vi fik ud af det, så står det meget klart for mig, at idématch ikke er et specielt koncept, som der er efterspørgsel efter, både vi havde samarbejde med Canada og USA og UNICEF og altså rigtig mange forskellige aktører, der synes, hold da op, det er jo lige præcis sådan, man kan gøre, det er jo lige præcis sådan, man kan samarbejde. Ja, konkret kan man vel sige, at vi har fået flere forespørgelser på, at det er oversat. Ja. Så det var i hvert fald en af de der pointer. En anden point. Ja, det er lidt svært at komme efter det der, fordi jeg vil sige det samme, men jeg synes bare, at der er noget andet, der siger, at det er, der fortæller mig, at det er meget det samme, vi går efter. Vi kalder det noget forskelligt, men essensen af det, vi ønsker med e-læring, det er meget det samme. Og det synes jeg faktisk ikke, der er på tværs af de ting, vi har hørt og set, at der har ikke været de store forskelle virkelig. Det er sagt med forskellige måder, på forskellige måder. Og der er brugt forskellige platformer osv., men indholdsmæssigt er det lidt det samme, at det er meget det samme, vi går efter. Kan I sige, hvad er så det, vi går efter? Hvad er det med det her med... Distribueret læring, altså at det skal være uafhængigt af tid og sted. Det skal være på den lærernes præmis, og at rollen fra lærerne til lærer skifter hele tiden. At man inddrager den praksisviden, der er, det netop påvirker den rolle, vi har, den autoritet, vi har. Så det kræver meget af os som undervisere at give køb på det der, give los, og så sige, men lad os prøve at tage det ind, og så sige, hvis det er virkeligheden, hvordan får vi det så bedst muligt ud af det her? Så det er noget med at facilitere et rum, som bliver initieret af andre, faktisk. Ja. På en eller anden måde har vi jo også hørt fra Jan fra Holland der hørte vi jo, altså han står jo fra den anden side, så at sige, altså, og taler om e-learning, ikke? Ja. Altså fra den der sådan private enterprises side. Er der noget fra hans oplæg, som har givet stof til eftertanke, eller noget, hvor I tænker... Jeg tror, vi kan lære af det, fordi de havde et budget på 400 millioner. De har sparet 72 millioner ved at bruge e-læring. De opnåede bedre resultater. Ja. Og det tror jeg bare, at vi skal have lidt mere fokus på at sige, at det må gerne være et parameter i forhold til at uddanne, at vi skal have højere kvalitet i vores uddannelse, vi skal have mere læring. Vi må også gerne samtidig spare nogle penge. Men det, jeg tager med mig fra ham, det var kulturdimensionen. Han var enormt opmærksom på, at underviserne og studiet, eller arbejdspladsen, udgør en specifik lokal rammesætning omkring både undervisning og arbejde. Og specielt i forhold til undervisning har enormt stor betydning, hvad det er for en kultur. Og han var meget optaget af, hvordan kan man forandre kulturen, og hvad skal der til for at forandre kulturen? Hvad er det for nogle drivkræfter, hvad er det for nogle motivationsfaktorer, som kan få en ny kultur op at blomstre? Og som det sidste spørgsmål, hvordan oplever I egentlig, at der er fokus på det i vores egen organisation? Altså man kan sige, vi er jo ikke i tvivl om, at der er satsning på det digitale og så videre i vores organisation. Har vi nok øje for det med kulturen og man kunne næsten sige forandringsledelse?
altså ledelse og forandring. Jeg tror, at mange accept af, at forandringer det er kommet for at blive, og det er okay, at der bliver ledet i forandringer. Altså, Så, ja. Det er den ene pointe, og den anden pointe, det er i forhold til idématch, det kan ikke være at sige. Så er det jo sindssygt vigtigt, at den bliver ledelsesmæssigt forandret. At det er sådan, at vi samarbejder, det er sådan, vi arbejder. Og så var det jo sjovt og en sjov tilføjelse, at man ønsker den på engelsk. Altså der var virkelig opmærksomhed for at kunne bruge. Jeg synes, det var rigtig godt tænkt. Tak. Det var så status på første dag.